der skal vi ind og se Lykkegården, som I kan se på skiltet. Så kom med. Godt. Så de første ting, vi har herude på Lykkegården, det er 2 små søde ponyer. Det her er Ventis, den hvide, og den brune, den hedder Tulle. Og de er altså også rigtig søde. Så ja. Yeah. Der er også en fodboldbane, og så er der nogen, der er de her flag her. Det er fordi, at der er nogen, som der er på... Godt. Vi har også en helt vild masse kaniner herinde i buret. Og jeg vil lige prøve at vise jer en af kaninerne. Og lige her på Lykkegården, der er der altså frit valg til kaninerne. Så der kan man bare tage en af dem og sidde og hygge med dem herovre i sofaen. Nu siger jeg det bare. Der er altså rigtig mange kaniner, men de kan godt finde på at løbe udenfor. Men der er også rigtig mange andre gæster, så farvel!